Mikkel, I got the fucking... Hvad sker der? Prøv at se mit tøj. Hvor har du fået det? Prøv lige se mig. Hvor er vi cool? Let's go. Det er sgu ikke... Det er sgu ikke vores bil, det her! Kom nu, skynd dig! Åh, det er sådan en rigtig cowboy-bil! Prøv at se den gruppe mennesker der. Sådan en rigtig cowboy, der kører folk ned. Hvad for en gruppe mennesker? Dem, der ligger inde i hjulet. Det ved jeg ikke. Get the fuck out of here! You're messing with the wrong cowboys, boy! Cowboy boy. Ej, så vil jeg til at køre, så fucking tål. Hvad laver du? Det er min! Fuck, hvad mener du med din? En rigtig cowboy kører altid. Gå nu væk for fanden, en rigtig cowboys bliver ikke bremset op af idioter. Men en rigtig cowboys, de kaster... Lad nu være! Sådan der. Se efter folk. Bare... Rigtig cowboys, de brænder i deres egen biler. Det er sådan en rigtig bobcat-bil, det er jo sådan en rigtig cowboy. Ej, hvad? Hvad koster den? Rigtig cowboys, siger. De skal lige have en omgang mere. Rigtig cowboys tæsker deres egen mænd. Deres egen mænd? Ja. Er det til mænd? Jeg så... Fuck, man. Det ligner sådan Red Alert spil, det her med alle de helikopter. Hvad? Rigtig cowboys, de styrer ned i deres eget fly. Et brændende fly. Er det ikke en rigtig cowboybil her? Hvad fanden, du kan sparke ham ud? Det plejer jeg ikke at kunne. Fuck, hvor nice. Fuck, hvor fedt. Fik en ny bil. Ej, det er fandme fedt. Jules! Hvad? Den sprung, den der. Åh! Hvad? Åh, fuck, det var godt. Fand... Hvorfor fuck gør du det, din lille fucker? Du skal... Hvad fanden laver du? Fanden glider du hen i mig? Det er fordi, jeg er en rigtig cowboy. For satan, mand. Hvor fanden er det? Gå nu væk, Brucey. Du er ikke en rigtig cowboy. Men han skød, han slår også mig ihjel. Er der det der? Nå. Skød! Det var ikke mig, jeg render rundt med ingenting. Julian, jeg har ikke noget i hænderne. Det var ikke mig. Skød lige min cowboy skjorte. Hvad fanden sker der? Hvem er det, der skyder os? Det er ulækre mennesker. Vil du forsøge at kalde det mennesker? Det er jo ikke engang en halv cowboy. Fuck, man, the cowboy of cowboys. Nej, Mikkel! Min hat, den er fucking... Hvad døde du? Den er sgu da dyr, den hat. Jamen, det var the cowboy trial. Du er ikke en rigtig cowboy, hvis du dør sådan noget. Er du oppe i skoven her? Åh, det er en rigtig cowboybil! Det er en cowboybil! Åh, oh, hvor nice! Flyt dig! Du er ikke cowboy! Fuck den her bil her, altså. Hold kæft, hvor er den bare smooth. Prøv lige at se, hvor cowboyet den er. Fordi hvordan lyder hornet? Det skal lyde som en ko. Okay, er du klar? Nå, han kom med en ny, eller hvad? Nej! Åh, der er rigtig cowboyblod på den. Hvad skal det klamme cowboy? Han ødelagde vores bagsmæk. Ja. What? Remember to wipe! Hvad? Fuck! Kan du se det? Det er sådan en rigtig regenerating cowboybil, eller hvad? Jamen lige præcis. Cowboybiler kan bruges til alt. Man kan proppe dem op i røven, de kommer fandme ud igen. Det forstod jeg ikke selv. Hvad fanden yes. Er det her? Endelig er vi ved cowboyflyet. Kan man få horn på den også? Fuck, jeg har glædet mig til, at vi skal ud og flyve cowboyfly. Skal jeg lige flyve? Ja, det skal du åbenbart. Nu har du lige kørt. Ja, nu har jeg lige kørt, Jørgen. Så er det nok bedst, du flyver. Ja. Så går jeg lige first person, så vi kan se dit rigtige cowboy jeg. Ad! Fuck, vi flyver op på mit cowboybjerg. Cowboybjerg! Fuck, hvor dumt. Hvorfor fanden sidder propellen helt skidt? Men, fuck man. Jeg skal se, om jeg kan lande op på bjerg. Hvis du kan lande de her på stranden, ville det være perfekt. Bare her! Så er det her? Hvad kan du? Kan du? Selvfølgelig kan jeg det. En cowboy kan alt.
What, du er god til at flyve? Eller ja, rettere sagt lande? Fuck, det. Det er sgu da sejt. Hvor er du henne? Jeg har hjælp. Hvor er du henne? Jeg falder ned. Jeg bakker. Hvor er du henne? Jeg glider ned. Hvad? Nej, jeg glider. Jeg kan ikke se dig, Jørgen. Nej, du slår mig ihjel. Hvordan? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se dig. Det faldt mig ikke rigtig godt. What the fuck? Jamen, hvad laver du med min fly nu? Jeg prøver at lande. Jeg kan ikke. Dush. Nej, du væltede ikke. Men jeg glider. Jeg falder ud over. Hvorfor sprang du mit fly? Nej, det er gået i tusind dele. Det er kun rigtig cowboy, der går i stykker. Jeg laver sådan en cowboy. Åh, så du det? Nej, det gjorde du ikke, for det var det ikke. Jo, jeg så dig. Du flyver. Så du det? Jeg hoppede ud over, så lavede jeg bare fucking forskning. Jamen, din faldskærm ligner sgu da ikke en cowboy faldskærm. Jamen, jeg kunne ikke købe den med horn på. Det er kun rigtig cowboy, der løber sådan her. Brave Ole. Nå. Han er ikke en rigtig... Hjælp! Hvad laver du? Hjælp! Nej, du trænger mig med! Hvad laver du? Hvad fanden laver jeg? Fuck af med dig, mand! Nej, på pallen! Hvad sagde Mikkel? Er du klar? Ja! Er du klar? Ja! Hvad laver ham der? Hvad laver han? Satan, ja. Det er fandme ikke sådan... Ej, det er sgu ikke helt cowboy, det der. Det her, det er en cowboy-stav. Åh, oh, nej! Det var ikke... For satan. Det var ikke dig, vi slog. Rigtig cowboy, de slår aldrig rigtigt. Hvem er der skyder efter os? Det er en cowboy-dræber. Fuck, det er cowboy, det her dyden! Hvad fanden er det sådan fucking... Ej, hvor er det fucking cowboy-hyggeligt. Hvordan kan jeg sætte mig ned? Åh, det er cowboy-hygge, det her! Hvad fanden laver jeg så? Altså, siden af, jeg skal sgu ikke sidde siden af, jeg skal ind og have en cowboy-cigar. Markus, han er også herinde. Hvad, jeg kan ikke lide den måde, han flyver hen, eller hvad sker der? Jamen, vi er lettet rundt nu. Han er min ven. Hvorfor ryster det så meget? Hvad? Det er fandme ikke rigtig cowboy, det der. Det er fandme ringe, det der. Jeg prøver at sætte mig i min cowboy-bil. Din? Ja. Hvor det er også min, det vi deler sgu da. Det er cowboy-deling. Hvor fanden er du hen? Pants down, dick out. Hvor fuck står der det? Altså, kan de der biler ikke lige fuck af? Den fucking tæller. Politiet tror jeg kraftedet med, at jeg er det hele. Ja. Sådan en rigtig cowboy, der bare fucking... Ej, hvad laver han? Ej, hvem fanden er det, der kører som en anti-cowboy? Kunne du kaste noget dynamit efter? Jo, hvis lige kan finde noget. En cowboy-dynamit. Ja. Jeg har noget dynamit til dig, min ven. Åh, oh, fanden. Hvad er der? Men det er cowboy-springning. Nej! Fandme heldig, jeg er en cowboy, så lige kan dodge alt det der shit der. Satan. Rigtig cowboy, så dodger! Nej! For helvede. Jeg er Rick Grimes, for helvede. Nå ja. Rick Grimes. Er du Shane? Hvad? Nej. Hvad på den? Var det toget, jeg kunne høre? Ja. Det er sgu da cowboy-toget. Hvor forestiller du dig, at de lavede cowboy-land? Hvad fanden er det, hvor er det forskning? Det er Egon! Det er Egon Olsen! Nej! Hvad fanden? Det er kraftedeme med ikke cowboy-work, det der. Fuck, det var cowboy. Der. Cowboy. Du blev bare... Du forsvandt bare, du var helt flad. Cowboy panic. Hvad siger du på? Jeg får lyst til kartoffelmos. Hvad? Køb din kartoffelmos. Nej. Du ser kedelig. Ud! Du er ikke en rigtig cowboy. Du skal kraftedeme ikke smide en cowboy ud af hans cowboybil. Cowboys, de spiser kartoffelmos med bacon og ketchup. Er der en, der skider? Men det gør cowboys.
De skider simpelthen, derfor spiser de bønner. Hvad laver du, Mikkel? Nå, kan du ikke være på hovedet? Hvad laver du, mand? Det kræfter mig ikke rigtig cowboy-agtigt flyver, det der. Julian. Det er fordi, du spiser for meget kartoffelmos. Du har, har du aldrig set en cowboy vende forkert på en hest? Sådan gør man også med flyvere. Stil dig op bagpå. Det gør rigtige cowboys. Men lad mig så fucking sætte mig ned. Du er skønt op. Så. Åh, husk lov. Skal jeg fandme... Hvad? Hvad? Fuck, hvad det? Rigtige cowboys hopper ud af helikopterne. Hop nu ind! Hvad fuck, det skulle da kraftede med. Han kan godt tage det tøj af lige nu. Det kraftede mig ikke cowboy-agtigt, det der. Du vil gerne ind og lege med ham, eller hvad? Hvem har taget mine... Du kan godt lande og tage det tøj af. Det kan jeg altså ikke sige, som det lyder. Hvad fuck laver ham der ikke er cowboy? Du skal løbe lige nu. Lige nu. Lige nej, nu. Nej, lige nu. Nej, lige nu. Nej. Du styrte selv, hvornår den skulle springe. Nej, jeg gjorde ikke. Drenge, cowboy far skal med. Så skal I ikke blive ved med at hoppe ind. For fanden. Gå nu ned. Hvad? Ej, det er kraftedme ikke cowboy, det der. Jeg kunne godt lide dig, Markus. Og så backstabbede du din cowboy far. Fucking backstab min cowboy-bror. Nu kommer cowboy-far. Ej, hvad er det der? Hvad fuck laver du, Nikolaj? Så han bare den der hårde lort, der kom ud efter en hård dag. Der står cowboy-billeder om bag på den der bil, Julian. Hvor er det? Det er en rigtig cowboy-bil. Sådan. Oh, cowboy. Fuck, hvor fedt. Det er sgu da ikke kartoffelmor. Årh, oh, det er kartoffelfar, det her. Det er sgu da kogbror. Hvad fanden laver han? Altså... Nej, jeg... Fuck, fuck, han fløj! Jeg skal lige op. Du fyldte min skjort med blod! Nå, på toget, Mikkel! Skynd op på toget! Det er sgu da lidt svært at hoppe op på toget, når det river mig i stykker. Der er folk på toget, Mikkel. De vil skyde os. Hvad? Okay, Rick Grimes våbnet! Jeg kommer ud nu, jeg kommer ud nu, jeg klarer det! I got this, I got... NEJ! Du lavede mig! Julian! NEJ! Du... Dit fucking svin! Hvad? Mig? De skyder sgu da ham der... Hvor? De skyder ham der... Okay, vi skal have den her båd, det skal være nu! Fuck, det er så fandme fucked ud, det der...